kystfiske- og svømmedykke-video den 17. juni 2016. Årets 4. dyk syd for Elsegårde camping på Djursland. Og en lille smule nord for Godsehage, som er den aller sydligste del af Djursland, før den halvøen forsvinder ud i havet ned mod Samsø overfor øen Hjelm. Et af de relativt få steder på den her 50 km lange stenkyst, hvor jeg ikke har dykket endnu. Lad os prøve at se, hvad der gemmer sig under vandet med henblik på en test for egnethed til kystfiskeri og til svømmedykning. Næsten alting ser ud til at være i top på den her kyst. Der er store sten, størrelse med køleskab og halve køleskab derude. Jeg har valgt en pynt som udgangspunkt. Det er ofte rigtig godt. Der er mere strøm der, og det er tit afgørende. Masser af sund tang på stenene. Jeg sagde næsten perfekt, fordi at ud fra en fladfiske synsvinkel, så er overgangen mellem tang og sand diffus. Det er bedre, hvis der er nogle skarpe linjer, som man kan følge, og som fladfisken har en tendens til at lægge sig langs med. Her er der alt for mange overgange mellem sand og tang til, at fladfiskene koncentrerer sig op nogle steder, hvor de er lettere at få øje på, og dermed også lettere at fange, hvis det er det, man vil. Men ellers ser det rigtig godt ud. Det er en Kattegat-kyst her, og min forventning det var, at det ville se godt ud. Skuffelsen fra min side, det er, at det ikke lykkes for mig at samle skrubber op per håndkraft, sådan som jeg egentlig plejer at gøre. De lå temmelig åbent fremme, de fleste af dem. Det vil sige, de var ikke ligesom stationære. De havde ikke lagt sig til hvile, og af en eller anden grund kunne jeg ikke få fingrene i dem. Jeg plejer at samle dem op og så vise dem til kamera. Der var ikke mange skrubber, der var ikke få skrubber, men der var sådan midt imellem antal skrubber. Der var nogle store havkarusser. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har set så større havkarusser end det her. Og de opfører sig normalt. Det vil sige, at de er ret nysgerrige fisk. Nogle enkelte krabber, men ikke for mange, og det er et godt tegn, fordi så er der nok torsk ind og spise dem. Der var en del fiskeyngel, særligt på lavt vand, og sikkert også mysis, men altså jeg kunne se noget af det var fiskeyngel. Mysis er frisvømmende krabstyr. Jeg tør ikke sige, hvilke fiskearter det var yngel af, men det var der i hvert fald. Og dermed var der masser af føde til havørred. Og jeg tror nok, at jeg med god samvittighed kan anbefale det her som et top havørredsted på Djurslands kyst, og i hvert fald tit og ofte. Alting ser godt ud. Sund tang, masser af sten, skjulesteder til fødeemner og en strømrig, åben kyst. Jeg plejer ikke at se havørred, når jeg dykker på den her årstid, mere eller mindre midt på dagen, og det gjorde jeg heller ikke den her gang. Jeg så nogle risling eller tobis-agtige fisk. Jeg tror ikke, det var sild. Jeg ved ikke, om de rigtig kom med på billedet. Og så jeg nogle fisk i tangsnare-familien, 3 stykker. Og så lidt af det småkravl, der tit og ofte er af fiskearter. Toplettet kutling og sandkutling er der vist noget, der hedder. Og nogle andre fiskearter, som Naturhistorisk Museum i København nok vil hjælpe mig med at sætte navn på. Det her sted har skrænter langs med, og det er med til at gøre, at der er langs med kysten, og det er med til at gøre, at der er få steder, man kan komme ned, men jeg har altså fundet et godt sted, hvor man fuldt lovligt kan parkere sin bil og gå ned. Jeg valgte at gå ud til den pynt, som jeg dykkede fra langs kysten 200-300 meter.
Og det, det tror jeg helt sikkert er godt. Man kan se, at der er flere sten og mere strømrigt på selve pynten, end der er bare nogle få snesemeter til både den ene og den anden side. Det er en gylden regel, specielt for havørredfiskere. Gå efter pynterne, hvis der er mulighed for det. Hvad mere vil jeg sige om området her? Kønt ser det ud dernede. Jeg satser på at komme ud en dag med klart solskinsvejr. Det lykkedes ikke, og grunden til det er, at de rigtig flotte billeder, de kommer i solskinsvejr i modlys, hvor lyset det ligesom skinner ind gennem tangen. Det er sådan lidt diset med solen, der pipper igennem ind imellem, og det er ikke helt ideelt. Med hensyn til, hvor klart vandet var, sådan var det på det jævne. Altså, det var ikke nogen katastrofe, og det var heller ikke krystalklart. Og det betød også, at der var en grænse for, hvor langt jeg kunne svømme ud. Jeg var nok ude på 3,5 meter eller sådan noget. Det kunne have været interessant at være ude på en 4-5 meter, hvad jeg sikkert kunne have kommet, hvis jeg havde svømmet 100 eller 200 meter længere ud. Men det giver ingen mening, når man snorkeldykker, fordi at ideen er, at man svømmer i overfladen og kan se, hvad der er fiskeliv nede på bunden. Og det kunne jeg altså ikke i dag. Der var en barriere på omkring de 3,5 meter. Jeg tror ikke, der er særlig mange folk, der benytter den her kyst. I forvejen er hele Djurslands østkyst omkring 50 km afbrudt af Grenaa Sandstrand. God øde stenkyst med fine fiskemuligheder hele vejen igennem. Men det her, det må være noget af det mere øde. Jeg har heller ikke dykket her før selv, fordi at man ligesom skal finde den der smutvej ned. Og det tror jeg kan være en fordel for havørredfiskere. Men her om sommeren, der gælder det altså meget, meget tidlig morgen og meget sen aften, eventuelt om natten, for at man kan få de der havørreder i tale, som befinder sig længere ude midt på dagen. Hornfisk og makrel kommer der selvfølgelig også forbi her. Så det her det er nok et af de steder, jeg gerne vil anbefale, selvom jeg på dagen her ikke så noget som helst sensationelt, hvad fisk i spisestørrelse angår. Slut her fra den sydlige østkyst af Djursland, Elsegårde, i nærheden af Elsegårde.